Det er jo bare en stang og et stykke rødt stof, og er ikke andet. Og dog er det jo alt muligt, noget begrænset og dog uendeligt, som et menneske i sine sammenhænge og mange mennesker med hinanden. Det er det, der er i det. Det er et symbol, og det er en idé. Og det er selve ideen, som den blev genfundet med det bevidste menneske. Det hele, sagde en glad græker engang, er jo bare summen af det stille. Nå ja, så er så meget fær, du stemmebånd. Kan vel ikke i sig selv give den lærke, der slår sig vidunderligt højt op i det ukendte? Eller den rigtige blanding af cellulose og vand, kan vel ikke i sig selv bare skabe den bøgeskov, der trækker de gamle uimodståeligt hen til en solbeskinnet stuk med termoen, og de unge dybere og dybere ind for at plukke den smukkeste af alle blomster? Og det kan vel heller ikke forklare, at den rundede ryg ranker sig, når fanebæreren lægger selen an og går op. Det er helt foran os andre. Det er jo bare på mit rundtræ og noget rødt står. Nå ja, måske kan man forklare skæbnen med det, der er i den. Den nødvendige tilfældighed. Men antiskæbnen, at kunne se sammenhængen og meningen og tage kampen op. Den kamp, hvor bevidste arbejdere igennem alle tider er prygle og fængslet i deres spinkle oprør imod en umenneskelig kapitalisme. Den kamp, hvor bevidste mænd og kvinder er torteret og dræbt af fascistiske forbryderbander, legaliseret ved statens magt. Den kamp, der også i dag efterlader grædende børn ved ruindynger i El Salvador og Afghanistan. Den lader sig ikke forklare af det. Den kamp, der uundgåeligt følger med selve bevidstheden, og hvor i vi alle har plads og pligt. Også i Danmark, og også os her i Skovlunde. Det er kampen mod mig selv og for min bevidsthed. Det er jo det, der gør denne stang og dette klæde til andet end hvad der er i det. Det er det, der begrænser den til mig selv, og gør den uendelig af alle de andre, dem der gik før os, og dem der er klar til at følge efter. Vi mærker det ofte tydeligt. Vi mærker det, når vores flok svinger ind på sin plads i den uendelige række af andre kammerater, der også kommer i flok, og også med deres baner. Der mærker vi også den lille citron i struben af glæde, når fane står ved fane. Og vi mærker den lille dråbe, iskolde dråbe, ristet ned af vores ryg af samhørighed, når vi hører de første toner nå os. Og ovenover det hele, der jubler lærken hver gang, lige for undret, så bliver det alligevel mig, til bølgen sprang ud. For nu kommer de, arbejderne, nu kommer de nemlig. Skovlunde Partiforening indviger sin fane i dag.
og vi vil gerne bede statsminister Anker Jørgensen slå det første søm i. Tillykke med den nye fane. Det var en smuk indledning. Og lad den være symbolet fremover. Tillykke med fanen. Vi har bedt LO's tidligere formand, Thomas Nielsen, om at slå det næste søm i. Det var inspirerende at høre Carl Nielsen fremsige prologen. Det rører ved mange ting i os gamle socialdemokrater, gamle demokratiske socialister. Vi har fra fagbevægelsens side, siden arbejderbevægelsen blev startet som arbejderforeninger, stået ubrydeligt sammen med socialdemokratiet. Det har vi gjort under de røde faner. Vi har gjort det i mangfoldige kampsituationer. Vi har gjort det i mangfoldige festlige situationer. Vi har gjort det ved vores majmøder, ved valg og hvor det nu ellers har været, at arbejdere de har mødtes for at give udtryk for at tale den sag, som gælder den store, brede befolkning. Og jeg vil gerne udtrykke ønske om, at også denne nye fane, den må være med i dette arbejde, må være med til at inspirere, må være med til, som Carl han nævnte det, at få ligesom hjerterødderne til at vibrere en lille smule. Jeg skal med disse ønsker slå det næste søm i. Tillykke med den nye fane. Det sidste søm, for det er tre, slår foreningens formand igennem 10 år, Finn Hansen i. Værsgo, Finn. Det var altid svært at komme som sidst, og skal kunne tilføje noget nyt til de mange smukke ord, der er sagt delvis om vores indvielse og om den smukke fane. Men jeg vil håbe og ønske, at vores fane mange år fremover vil komme til at repræsentere partiet så smukt, som der bliver i dag. Held og lykke. Tak til dem, der slog søvnene, og så synger vi den røde fanesang, som ligger omgivet på bordene. Thank you.
Jubilæumsudvalget har valgt mig som dirigent på aftens arrangement, og jeg tror og håber på, at I gør mig værd og let. Valgt af dirigent, det betyder også, at jeg spiller talerne, så hvis nogen vil have ordet, så foregår det gennem mig. Og jeg kan med det samme sige, at der er allerede sluttet med de indtegnede talere. Jeg kan også sige til jer, at ved hver enkelt bord sidder der to tilfælder, som har lovet at være værter ved bordet, og som bliver benævnt bordformænd. Og de sidder der ved hvert bord, og jeg vil sige, at der kommer nogle flere praktiske bemærkninger. Jeg vil nu give ord til foreningens formand, Finn Hansen, for en velkomst. Kære partifæller, det er mig en stor glæde, at jeg i dag som formand for foreningen kan byde jer velkommen til foreningens jubilæumsfest. Trods vores unge alder, 25 år, har vi fundet det værd at fejre denne dag. Vilkårene for foreningens virksomhed har ikke altid været så gode, som de er i dag. I starten foregik aktiviteter i private hjem. Siden har det jo ændret sig. Først nogle dejlige kælderlokaler, brug af forskellige faciliteter rundt omkring på skolerne i kommunen. De sidste 5 år har vi haft den glæde at kunne agere op på Lystoftegård, som langt de fleste, eller nej, det er rigtigt, men mange af jer har været oppe og set i dag. Vi har aldrig haft så gode arbejdsforhold, som siden vi kom ind på Lystoftegård, og det har jo også vist sig med de aktiviteter, der har været lagt for dagen. Jeg vil også benytte lejligheden her til at sige tak for alle de mange forsamlere, vi har fået af partifæller, venner og bekendte. Tak skal I have alle sammen. Men trods de trange kår, som vi igennem årene har måttet leve med, har der altid været en levende forening, som har sat sit præg i skovene og på kommunens udvikling. Jeg har lovet jubilæumsudvalget ikke at gå i detaljer om foreningens virksomhed. Dels har nogle af jer været oppe og set den udstilling i partihuset, og der vil jo i aftens løb ske en revy her, hvor man vil kigge lidt på nogle af de ting, man synes, at I også skulle have lidt nærmere kendskab til. Som altid har vi i vores forening, når det galt, kunne løfte i flok. Og det er også tilfældet her i dag, hvor der er idéer og arbejdskraft, som vi har prøvet at få til at gå op i en helhed. Og derfor har vi kunnet lave sådan et arrangement, som vi er med i. Til slut vil jeg sige jer tak, fordi I kom. En tak til vores gæster. Og ikke mindst til de aktive, som der har gjort den indsats, for arrangementet kunne komme i gang. Og vi håber, at det vil blive et arrangement, som der vil blive husket i foreningen mange år fremover. Og hermed en rigtig god fest. Jeg tror, kokken er færdig derude, så vi sporformændene henter først og op til ude. Så vil jeg meget gerne have lov at give ordet til vores partis formand, statsminister Anker Jørgensen, for der gerne vil holde aftens fest tale. Værsgo. Jeg vil først bruge hammeren. Det kan der i og for sig godt blive brug for. Og sige, at vi er i en situation, der er, når jeg er vanskelig, det har den jo været så mange gange før, som er tilspidset
og hvor vi ikke rigtig ved, hvad det hele politisk set ender med. Bliver det en urolig sommer, og her tænker jeg bestemt ikke på vejret, men virkelig politisk bliver det en urolig sommer med regeringsskift og med en enorm usikkerhed, eller kan vi komme igennem med noget, der er tilstrækkeligt fornuftigt til, at vi finder det rigtigt og forsvarligt at fortsætte? Men kære partifæller, vi er jo først og fremmest her i Skovlunde for at fejre 25-årsdagen for denne partiforenings start. Jeg må indrømme, at når jeg er ude til partijubilæer, så er det jo altid 70, 80, 90 og en gang imellem også 100 års jubilæum. Der findes i hvert fald nogle enkelte af dem. Men 25 år, det er jo en årsunge. Ja, det er jo bare en, skal vi sige, jeg tør ikke sige en dreng, men en tøs, som ikke rigtig er blevet voksen endnu, som bare er ved begyndelsen af livet. Forresten er det sådan, at når jeg tænker tilbage på de 25 år, der er gået, så husker jeg, at dengang, da denne partiforening blev startet, der var jeg formand i en lokal fagforening, som havde det fornemme navn, Lager- og Pakhusarbejdernes Forbund i København. Og på det kontor, der havde vi også en udmærket medarbejder, som var direkte engageret i starten af og i arbejdet med oprettelsen af Skovlunde Socialdemokratiske Forening. Jeg siger det, fordi det er bare et af hundredvis af eksempler på, at parti og fagbevægelse, som Thomas var inde på det før, er to sider af samme sag. Han var først og fremmest ansat på det kontor i den faglige organisation, men han følte som så mange, mange andre stærkt for partiet, og fagforeningen, den måtte jo også lægge lidt skrivemaskiner og lidt duplikator til, for at hjælpe denne partiforening i gang. Det er en meget, meget lille ting, men bare noget symbolsk, for det er jo sådan, arbejderbevægelsen har udviklet sig gennem årene. Den ene hjælper den anden, og bestemt også omvendt. Når man kommer til Skovlunde og selv repræsenterer et område af Danmark, og mere snævert København, og endnu mere snævert Vesterbro, så siger man, at et bysamfund, det er jo mange og meget forskellige ting. Skovlunde og hele kommunen herude er jo både en kommune, der har rødder tilbage, jeg har nær sagt i den tid, hvor Danmark var domineret af landbrug. Men det er også et bysamfund, som er præget af de allerseneste års fantastiske udvikling, også i retning af stjernebyer, satellitbyer eller omegnsbyer, som er vokset op og i virkeligheden blevet centre, som er kolossalt stærke, også i forhold til den gamle mor og far, som København jo egentlig er. Jeg mener, at forberedelsen af denne fest her har været så kolossalt grundig, at den i sig selv er et eksempel på, at man herude i Skovlunde Partiforening arbejder målbevidst, dygtigt, effektivt i organisationen, og når vi så fik starten på denne fest her,
så fik man også en tydelig fornemmelse af, at dette er ikke bare organisation, det er ikke bare teknik, det er ikke bare effektivitet, så vigtigt det end er. Det er også noget med hjertet, noget med følelser, noget med det, der egentlig binder arbejderbevægelsen sammen. Nemlig troen på, at det må da være muligt at lave et samfund, som er menneskeværdigt, som giver os alle sammen et godt miljø, som giver os en mulighed for at leve, når jeg er en menneskeværdig tilværelse. Ser man ud over verden, så må man jo indrømme, at alle steder drømmer man, alle steder håber man, men langt fra alle steder lykkes det at omsætte de rigtige håb, de rigtige drømme til bare noget, der ligner håbet og drømmen. I den sang, som vi startede med at synge, der fik man jo lige nogle glimt, en fornemmelse af den verden, der ligger langt ude i forhold til Danmark og Skovlund. I Argentina og El Salvador, i Chile på vores hele jord, der må det være vores akt at kæmpe imod vold og magt. Altså dette her, at vi arbejder kommunalpolitisk, dette er, at vi arbejder på vores eget lokale miljøs område for at skabe et godt samfund for jer, for os, for de mennesker, der lever her. Også selvom måske ikke alle mennesker fuldt ud forstår det i det pågældende område. Det er et udtryk for, at det vil vi gøre her og nu. Men sangen her er et udtryk for, at vores bevægelse ikke er en snæver, egoistisk og selvtilstrækkelighedsbevægelse. Den er drevet frem af idealer om ikke blot at lave noget, der er godt for os selv, men også at støtte rørelser og bevægelser, der kan blive gode og gavnlige for mennesker i andre lande. Jeg tror nok, det er lidt af en misforståelse, hvis jeg siger, at Magda, som jeg sidder ved siden af, måske har fået det navn på grund af en tv-udsendelse med Buster Larsen. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad det var, Buster Larsen sagde. Men han tillod sig at sige tv, det vil jeg slet ikke sige her. Men det er jo egentlig fantastisk, at det samfund, vi lever i, det er der i hvert fald nogen. Og Buster Larsen i en parodi og i satire, der kunne betegne med et ord, der, når jeg nu sagde, at jeg ikke vil sige det, så vil jeg heller ikke sige det. For nu at spille pænt for en gang skyld. Det jeg mener hermed, det er, at vi kan leve i et samfund, der på mange områder er nærmest et overflodet samfund. Og alligevel kan vi høre mennesker, der i deres indelukkethed, i deres mangel på forståelse for, hvad der sker i Argentina, i El Salvador, i Chile, og jeg kunne gå videre, Polen, Tyrkiet og mange andre ting, der er de så bare egocentrisk optaget af, hvad der er deres egen situation. Der er det vores opgave, og det er det, jeg tror, vi gør i denne partiforening. Det er det, jeg fornemmer. At selvfølgelig skal vi arbejde for dem, der er her og nu. Men vi skal aldrig arbejde for jeget. Vi skal arbejde for, jeg ved ikke om det hedder sådan, viet, for vi, for os. Den partiforening, som holder jubilæum nu, et meget lille jubilæum, synes jeg. Det er en partiforening, som også i løbet af vinteren holder en lang række
foredragsaften og studiekredse, og hvor man behandler så to vidt forskellige emner som. Ja, jeg blev overrasket, da jeg så en af titlerne på jeres studiekredse. Den hed Dagen efter den sociale revolution. Jeg tænkte, det er sgu godt, at man virkelig kan beskæftige sig med så fantastiske store perspektiver over dette her emne. Hvad er vores arbejderbevægelses situation dagen efter den sociale revolution? Og så har man på den anden side studiekredse i den aktuelle kommunale planlægningspolitik, her og nu problemerne. Det er det, der er ideen i vores arbejderbevægelse, det er, at vi prøver på, det er så svært, at vi prøver på både at arbejde her, men også at arbejde til fordel for et større perspektiv. Situationen politisk i Danmark netop nu, ja, det har jo noget at gøre med, at vi efter valget den 8. december, som bortset fra Ballerup og Skovlunde og et par enkelte steder mere i Danmark, ikke var et valg, der var særlig godt. Her klarede jeg særdeles godt. I fik også ved kommunevalget, tror jeg, 49,9% af stemmerne. Det var nu ærgerligt, at I ikke kunne komme op over de 50, når I nu var så tæt på. Men det var fantastisk godt. Og det fortæller os noget om, at vores bevægelse også er en bevægelse, der kan være med i udviklingsområderne af Danmark. Vi er ikke bare et parti og en bevægelse, der kan leve op til de gamle traditioner, men også kan være med i forreste linje i de nye, i hvert fald relativt nye, udviklingsområder. Der er nogen, der har sat spørgsmålstegn ved det. Jeg mener, det er uberettiget. Men forudsætningen for, vi kan, det er, at der er folk, mænd og kvinder, som vil gøre det på de enkelte områder. Men valget den 8. december var et valg, som alligevel landspolitisk ikke var så godt, som vi kunne ønske det. Bestemt ikke. Vi blev ligesom tvunget over i en vanskelig afgørelse, som jeg skal spare jer for at gå alt for meget ind i, men hvor konklusionen var, at når de radikale og når Socialistisk Folkeparti sagde, at de ville støtte os, så skulle vi nu alligevel prøve at gennemføre en aktiv beskæftigelsespolitik, først og fremmest for at reducere den alt for store ungdomsarbejdsløshed. Jeg har vel ret i at sige, at de radikale er jo et mærkeligt parti. Et besværligt parti. Et parti, som både vil være ås og borgerlig, men som indimellem også kan falde for mange af de synspunkter, som ligger i Socialdemokratiets politik. Men vi ved aldrig rigtigt, hvor vi har det parti. De er lige så svære at holde på som et vådt stykke sæbe. Og vi gør ikke engang krav på rigtigt at holde på dem, men bare sådan lidt mere besked på, hvor har vi jer? Hvor vil I være med? Og på den anden side har vi Socialistisk Folkeparti, som jo på grund af valget føler sig gevaldigt stærk, og som er i en situation, hvor de mener, de kan presse citronen, og det er da udmærket. Men ligesom glemmer, det der hele tiden har været Socialdemokratiets situation, at hvis vi overhovedet skulle lave noget i dette land, så skulle vi have et, eller måske endda to borgerlige partier til at acceptere nogle af de synspunkter, som vi stod for. De tror, de kan, skal vi sige, optræde på en måde, som om det ikke var nødvendigt at få flertal i Folketinget. Og det er det som bekendt i et demokrati. Socialistisk Folkeparti er inde i en udvikling, hvor de måske er ved at blive lidt mere realistiske, men hvor de stadigvæk er ude i en stærk konkurrence med venstresocialister og kommunister og andre smågrupper,
hvor de ligesom skal sørge for hver gang, at de siger ja til os, så skal de samtidig skille os ud. Så skal de samtidig kritisere os, for ligesom at dække det bagland, der hedder VS og alt det andet. Og det er ikke den allergunstigste situation for Socialdemokratiet at være i. Det giver os sandelig nogle problemer, for det er ligesom om, at ansvarligheden hos dem, der støtter os, både de radikale til højre og SF til venstre, i virkeligheden smuldrer og bliver ikke særlig godt og god at bygge på. Derfor kan jeg ikke nære mig for den gamle tese, som kommunisterne og ikke mindst Lenin altid pustede ind i kommunisterne. Den sagde, og jeg tror faktisk den indirekte, uden at man måske altid kender den, påvirker de partier, der står til venstre for os. Man skal støtte socialdemokrater, som rebet støtter den hængte. Det er en meget filosofisk sætning, sagt på en måde, der i og for sig er meget provokerende. Men jeg tror, at når vi samarbejder med partier til venstre for os, aktuelt med Socialistisk Folkeparti, skal vi være opmærksom på den fare, der ligger i den støtte, som de vil give os. Og så er kendsgerningen alligevel den, at i øjeblikket har vi ikke andre muligheder. Vi må arbejde med dem. Derfor vil jeg slutte med at sige, at det afgørende for os, det er, at vi tror på os selv. Så tror på Socialdemokratiet som i virkeligheden det eneste rigtige alternativ til hele den forvirrede borgerlige flok. Jeg ved ikke, om I hørte Poul Møller for nogle måneder siden i tv. Det var dengang, man skulle i en tv-udsendelse analysere det borgerlige alternativ. Der sagde Poul Møller, det er da klart, sagde han, at de borgerlige partier, selvom de er flertal, de kan da ikke komme til at regere Danmark, for de er jo splittet op i en hel masse partier. 6 partier til højre for Socialdemokratiet. Så er det da klart, det ikke kan regere, sagde han. Og så sagde han, tænk hvis vi kunne være i den situation, at Socialdemokratiet bestod af 6 partier. Jamen så enkelt er det. Når det er det danske Socialdemokrati og den danske arbejderbevægelse, der har præget udviklingen igennem alle disse år i Danmark, så er det ikke fordi, vi har haft flertallet, kære partifælder. Så er det fordi, vi har holdt sammen, og fordi vi har formået også så nogenlunde at være det helt afgørende og det helt store parti, og så gjorde det ikke så meget, der flimrede lidt rundt derude til venstre for os. Når bare ikke de blev så store, at de kunne få en situation, hvor det var en reel konkurrent til os, og derved komme ind i en udvikling, der ligner den, man har til højre for midten i dansk politik. Derfor er det afgørende, at vi forstår både samarbejdets begrænsning i forhold til disse partier, og så måske nok også i praksis og realistisk søge at udnytte de begrænsede muligheder, der måtte være, skal vi sige, trods alt. Det er den situation, vi står i nu. Ud af det hele må der ikke komme en svækkelse af vort parti. Ud af det hele må der komme det, at det er os, der klarer tingene. Men det er også, at det er os, der fremover må styrkes. For det er den eneste mulighed for at holde det borgerlige Danmark forstået som en række borgerlige politiske partier af meget forskellige observans. Spændende fra Fremskridtspartiet over de konservative venstre, og så simpelthen helt over til de radikale. Forudsætningen for at kunne holde den anden sammen stangen, det er jo simpelthen, at vi har et stort, et tungt vejende, et afgørende Socialdemokrati. Og det er det, som også jeg arbejder for her i Partiforeningen.
I den sang, som jeg før citerede, og som vi sang før, der står også noget om den røde du flaget. Nå ja, det er jo bare en stang. Noget træ. Og så et rødt stykke klæde. Men der står, du røde du, vi elsker dig. Du lyse skal på vores vej. En del af vores flammebål. Og samle os i vore mål. Både realistisk dagligt arbejde fra dag til dag. Det er det, vi skal. Men det, vi også skal, det er naturligvis at holde viljen, troen og håbet, og så konkret arbejde for det langsigtede mål, der i virkeligheden er at bygge videre på det samfund, som allerede i dag er langt bedre, end det vi kender i alle de lande, som vi kunne pege på, og hvor nogen har forsøgt at springe en genvej, igennem revolution og hvad pokker man ellers kalder det, men hvor det er endt i voldsomme modsætninger, i opløsning, og måske enten i et rødt diktatur, eller i et sort diktatur, militærjuntager, og alt det, som vi hører og ser så mange uhyggelige eksempler. Jeres fane, der blev indviet i dag, har som symbol hånden og rosen. Jeg tænkte, da jeg så fanen komme ind, at den hånd der og den rose, den kan der ikke allerede have været en kendsgerning, da den partifane blev lavet i 1957, men senere blev jeg klar over, at det var den nye fane. Den nye fane symboliserer, og hånden og rosen, den symboliserer to ting. For det første, håbet og troen symboliseret i rosen. For det andet, hånden, der griber fast om rosen og viser både skønhed, men også fasthed. En lille syrlig bemærkning. Den tør også gribe omkring stilken på rosen, selvom vi jo godt ved, at den kan stikke. Det er det besværlige, der er Socialdemokratiets løg. Men enten tør vi, og enten kan vi, eller også, så er det ikke os, som tilhører fremtiden. Kære partiforeningsmedlemmer her i Skovlunde, hjertelig tillykke med de første 25 år. Tak. Hvis det er sådan, at vi har fået ryddet bordet af, så vil jeg gerne have lov at give ordet til byens borgmester, kommunens borgmester, Ole Dalsgaard. Værsgo. Ja. Ja, det er altid dejligt at komme til fest i Skovlunde. Det er dejligt at se mange venner, som man nu her i aften skal ud og have en sludder med. Og det er også dejligt at se mange nye medlemmer. Og I fejrer jo, jeg lige vil sige, som sædvanlige ting med stil i Skovlunde. Og specielt vil nok jeres 25-års jubilæum. Jeg er glad for at kunne bringe en hilsen og en lykønskning fra gruppen på Rådhuset. Flertalsgruppen på Rådhuset. Ja, og jeg vil gerne bringe en tak, ikke kun til den siddende bestyrelse, men også til de bestyrelser, der har været tidligere. Tak for samarbejdet i mange år. Og jeg lige vil sige, og det mener jeg, tak for et altid godt samarbejde. Også tak til alle de mange aktive, I har her i Skovlunde. Tak for den støtte, I har vist os. Os, der sidder i kommunalbestyrelsesgruppen. Og jeg lige vil sige, specielt måske, netop os, der sidder og valgt i denne periode. Socialdemokratiets arbejde
Og det vil sige, både arbejder- og vælgerforening startede jo herude i området for 90 år siden. Det har vi jo lige fejret i Ballerup. Og det har udviklet sig kraftigt i de 90 år. Og specielt de sidste 25 år, og specielt i Skovlundområdet. Der har altid været partifæller med mod, lyst og vilje til at udføre et stort og godt stykke partiarbejde i Skovlunde. Skovlunde har altid haft dygtige folk klar til at udføre et stykke arbejde. Jeg har altid haft fornøjelse med at få en tur igennem Skovlunde op til et valg. Der er ikke en lygtepæl, hvor man ikke kunne se en ordentlig A-valgplakat. Og også ens børn fryder sig, når man ser sådan noget. Men sådan har det været altid effektivt i Skovlunde. Og så har I altid været stolte af jer selv, og stolte af det arbejde. Og det har I været med god ret. Og så synes jeg også, man kan sige, at jeres indsats har båret frugt. Vi har fortsat flertallet i Ballerup Kommune. Ikke kun for partiets prestige skyld, men fordi vi med flertallet kan arbejde for den jævne og brede befolkning. Og det er det, vi ønsker. Vores styrke i Ballerup Kommune har altid været sammenhold. Vi har kunnet tage nogle drabelige diskussioner, partiforeningerne imellem, medlemmerne imellem, men sammenhold har altid været afgørende, når der skulle træffes en beslutning, og specielt når der skal træffes en beslutning i kommunalbestyrelsen. Anker Jørgensen citerede flagsangen, og jeg vil også godt citere de to sidste linjer i hver vers, nemlig: kun hvis vi alle samlet står, hvor fremtidens lyse mål vi når. Jeg synes, det passer godt for det, der skal være temaet for Socialdemokratiets arbejde herude i området og i øvrigt over hele landet. Vi har med denne indstilling givet folk en tillid til os. Man har altid kunne regne med os. Man vidste, hvor man havde os. Og vi har altid haft en god kommune. Og det skal vi fortsat have. Nu vel, det bliver vanskelige tider fremover. Det bliver vanskeligere at udføre også kommunale arbejder i de kommende år. Og det betyder endnu mere, at der er brug for og behov for et sammenhold. Vi skal med andre ord stå lidt tættere sammen og udføre de mange opgaver, der trænger sig på og som skal løses. Og som vi har fortalt befolkningen noget om, før vi gik til kommunevalg. Vi skal skaffe boliger, specielt til vores unge og til vores ældre, der ønsker at ændre boligform til en måske lidt mindre bolig. Vi skal fortsat sørge for en god uddannelse af vores børn, et højt serviceniveau på det sociale område, men vigtigst af alt er arbejde og uddannelse for vores unge. Og det vil sige, at det er der, der skal satses i de kommende år. Og det er vigtigt, at vi står sammen om disse opgaver. Vi skal løse dem i fællesskab, og med den indstilling, partiforeningen i Skovlunde har, så er jeg overbevist om, at I vil være garanter for, at vi kan løse tingene i fællesskab. Med disse bemærkninger vil jeg endnu en gang ønske jer tillykke med jeres partiforening, og held og lykke fremover. Og jeg synes, vi skal, eller jeg vil gerne bede jer rejse op, så udbringer vi et leve for vores partiforening i Skovlunde. Den længe leve! Hurra! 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 Held og lykke med jeres arbejde fremover, og fortsat god fest!